Så er jeg ude på Peters værksted. Se, den er god nok. Det er mig, der står her. Så olieskift skal der laves. Det vil sige, det har jeg gjort. Tændrørene er også blevet skiftet. Luftfilter, det bliver det næste. Det er denne her. Det er min ven Peter. Sådan ser han desværre ud. Vi kan ikke lave om på det. Det mener du ikke? Du mener faktisk, der ser noget affildet ud, men det skal også gøres rent. Se her, jeg ved ikke hvor tydeligt det bliver. Krogen, den skal have en ordentlig tur. Der bliver arbejdet meget. Var det noget til middag? Ja. Hvordan gik det? Det gik sgu meget fint. Ja, det gik meget fint. Var der noget sne der?